Jeg vil gerne vise, hvordan man laver en sumkode ved hjælp af regnearket. Jeg skal lige have vist regnearket, det gør jeg heroppe under vis, og så vælger jeg regnearket. Ved at trække her, så kan jeg lige gøre regnearket lidt større. Det kan ske, at den her stilbjælke den ikke er vist ved dig, og derfor skal du lige trykke på den pil, der er her, så får du lige nogle ekstra muligheder for at sætte tingene op i regnearket. Og jeg kan godt lide, at den her den også er synlig, så kan jeg nemlig se, hvad der står specifikt i cellen. Jeg starter lige med at lave et eksempel her. Jeg siger, at jeg tager udgangspunkt i nogle årstal, og som i alle andre regneark, så kan jeg markere 2, og så den afstand, der er imellem de to celler, den kan jeg trække videre ned her, så fortsætter den simpelthen bare. Det næste, jeg vil gøre, det er at taste nogle tilfældige værdier ind. Og nu er jeg så nået dertil, hvor jeg skal lave summeret hyppighed. Så det der, det er hyppighed. Og her summeret hyppighed. Den summerede hyppighed får jeg ved at tælle sammen fra den første observation og så til der, hvor jeg er kommet. Og det gør jeg ved at skrive lige med. I cellerne der er der sjældent særlig meget plads til at skrive noget, så derfor valgte jeg den her før input-bjælken, og ved at gå op i den, så kan jeg i stedet for se, hvad det er, jeg egentlig skriver her. Så jeg skriver sum, og så vil jeg gerne have den til at tælle summen sammen hernede. Og jeg starter med at skrive B, og så laver jeg et dollartegn, og det gør jeg, fordi jeg vil gerne have, at når jeg trækker ned her, så skal den ikke ændre den første værdi, for den skal hele tiden tage og sige summen herfra, og så ned til der, hvor jeg trækker ned til. Det kan være, det giver lidt mere mening lige om lidt. Og i den første her, der skriver jeg bare, at det er summen fra B2 til B2. Så tager den bare den ene celle. Når jeg nu trykker her og trækker ned, så læg mærke til, hvad forskellen er. I den første, der siger den fra B2 til B2. I den næste, der siger den fra B2 til B3. Så nu tæller den simpelthen summen sammen her. Når jeg trækker ned i den her, så tæller den derfra og dertil. Og det gør den, fordi at jeg har sagt, at den ikke må ændre den her automatisk. Så jeg kan trække hele vejen ned, og så har jeg fået lavet den. I den næste, der er det sådan, at jeg skal have lavet frekvensen. Og frekvensen, den finder jeg ved at dele med det samlede antal hyppigheder, og altså dele hyppigheden med det samlede antal hyppigheder og gange med 100. Og jeg laver lige et felt hernede, eller en celle hernede, hvor jeg tæller summen af alle hyppighederne sammen. Og jeg kan bruge musen til at vælge de celler, og der kan man se nu her, der tager den altså fra B2 til B8. Og der er 31 observationer. Så det kan jeg bruge nu, og jeg laver nu igen en formel. Den hedder, det indleder man altid med et lighedstegn, og så tager jeg det, der er i cellen B2, og det deler jeg så med det, der er i B9. Og for at jeg kan trække i cellerne, ligesom jeg gjorde før, så sætter jeg et dollartegn foran 9-tallet, fordi så ændrer den ikke i den værdi. Og det ganger jeg så med 100. Når jeg flytter nedad her, så tager den altså nu, i stedet for at sige B3, det vil sige den værdi delt med den der. Her ser den B2 delt med den der og gange med 100. Nu tager den B3
dividerer med den her og ganger med 100. Og det gør jeg altså fordi, at jeg har sagt, at B9 ikke skal ændres, når jeg trækker i cellen. Så nu har jeg fået lavet frekvensen. Nu vil jeg lave den summerede frekvens. Og den summerede frekvens, den kan jeg lave både ud af den summerede hyppighed, på lidt samme måde som jeg fandt frekvensen. Men jeg kan også tælle frekvenserne sammen. Det er i princippet ligegyldigt. Jeg skriver summen, og så vil jeg gerne have, at det var fra D, og den vil jeg gerne have, at skal være låst, når jeg trækker i cellerne her, og det er D2 til, og nu siger jeg så bare D2. Og så når jeg trækker her, så udfylder den resten for mig. Og det den altså gør, det er at tage fra D2 til D2 i den første. I den næste, der tager den fra D2 til D3, og tager altså summen af dem. Så nu har jeg lavet det, jeg skal bruge til at lave en sumkode. Og det gør jeg ved at markere både observationerne og så markere den summerede hyppighed. Og for at markere den summerede hyppighed samtidig med, så holder jeg lige Control nede på tastaturet. Og så kan jeg altså også markere dem her. Så skal jeg bare højreklikke. Gå ned til lav. Så kunne jeg lave en liste af punkter, det vil sige, at observationerne, det bliver så x-værdien, og den summerede frekvens bliver så y-værdien i nogle punkter. Så den sætter altså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 punkter. Det kunne være den ene måde, og så skulle jeg bare forbinde punkterne, men den kan faktisk lave det hele for mig, så jeg kan bare sige linje mellem punkter. Så laver den både punkterne og trækker en linje mellem punkterne. Når jeg trykker her, så kan jeg også se, at jeg nu har punkterne herude, og det er altså 1950,22,58. Det vil sige, det er altså den første. Men jeg kan ikke se dem endnu, og for at kunne se dem, så jeg kunne zoome ud, hvis det var, men der er faktisk en smartere måde. Jeg skal sørge for, at jeg er på tegneblokken, og når jeg højreklikker på tegneblokken, så skal jeg vælge den her, der hedder Vis alle objekter. På den måde, så bliver alle de punkter, alle de linjer osv., de bliver simpelthen zoomet ind på dem, og alle sammen bliver vist. Så jeg trykker på Vis alle objekter, og nu kan jeg se min sumkode. Nu zoomer jeg lige lidt ud, så jeg også kan se x-aksen hernede. Jeg kunne rigtig godt tænke mig, at jeg får vist y-aksen herude, og til det der er der også et lille trick, så jeg kan højreklikke her, og så vælger jeg egenskaberne for tegneblokken. Hvis jeg går over til y-aksen, så kan jeg vælge at sige, at jeg vil holde den til kant, og lægge mærke til, hvad der sker herude i siden. Så skubber den simpelthen y-aksen ud, så den er der, hvor jeg kigger. Og som I kan se, så stiger den med 20 herude, og der kunne jeg måske godt tænke mig at have, at den stiger med 10. Så jeg skriver 10 og trykker på Enter. Her vil man også kunne ændre i enhederne på x-aksen, så jeg kunne sige, at det var årstal for eksempel, og så kan man se, at der dukker et årstal op hernede. Og procent kan jeg også skrive noget. Så nu har jeg lavet min sumkode, og jeg kan zoome lidt mere ind på den, og sørge for, at det står helt korrekt. Det er sådan, jeg laver en sumkode i GeoGebra. Det sidste, jeg måske lige kunne gøre, det er at sørge for, at tingene i regnearket står lidt mere præsentabelt. Og til det, der kan jeg bruge stilbjælken heroppe. Og jeg skal egentlig bare markere. Så kan jeg sørge for at centrere, eller venstre eller højre stille min tekst. Og jeg tror, jeg vælger, at den skal være fed. Jeg kan også vælge at lige markere overgangen.
Jeg kan også vælge, hvilken baggrundsfarve der skal være. Så på den måde, der har jeg fået gjort lidt ekstra ud af måden, det står på i regnearket.